Dobbelt 8-talsknop med sikring. Og sådan. Fiskeknop. Eller stop. Et dobbelt syet 8-talsknop. Syet, det er ikke sådan, det er ikke sikring, det er syet. Og her kommer så fiskerknuden. Så skal vi sætte fast. Stop og filme jer. Jeg stod der og kiggede der. Er du klar? Ja. Det tror jeg faktisk, at Ja, det er lidt forskelligt, hvad folk synes at være. Det er rigtig glad for det her. Det er noget knivende glad for det. De er lidt fuck, de to der, ikke? Kan du snakke med det? Hvad sker der nu, hvis han mister sig? Det her er en regnhold. Det er bare at holde en slæbt i land. Han kan aldrig ryge længere ned, han er nu. Ja. Sådan. Er du 80? Ja, Her, så bare hæng løs. Vi kører. man står stille, så det er rigtig godt. Du er begyndt at filme. Jonas? High five!